could be us. So back to what I was saying. Could be us. Hvad så alle sammen? I dag der sidder vi sammen med... Hey, jeg skal da ikke gå i gang endnu. Hvad? Nå, vi sidder sammen med ham der faggen. Hvad så alle sammen? Og nu i dag der sidder jeg så sammen med ham der. Jeg kan ikke finde ud af at gå i det. Fuck dig, mand. Og faggen. Nå. Jeg ved ikke engang, hvordan fanden du lyder i min optagelse. Hvordan? Det er sådan rigtig hyggeligt. Lyder min mic høj i din optagelse? Ja. Yeah. Din myg lyder som om der er en myre, der tisser. Det lyder som om der er en myre, der strænder ind i mit øre, når du taler. Hvad fanden laver du? Ja, hvad fanden ser det ud til? I need some bleach. Og det er mit lille frikadellehus. Det er fucking grimt. Der er en creeper inde i det, by the way. Og prøv at se, hvor sindssyge items. Jeg vil gerne have noget jord. Der er en creeper inde i dit fucking hus, din kont. Og for helvede, mand. Kraftedeme ikke prøve en ski, dit svin. Ja. På med hatten igen, og det er uhøfligt, det der. Det er det sgu da ikke. Jo da. Nej. Det er da pisse uhøfligt. Ved du hvad der er også uhøfligt? Din mor. Shots fired! Shots fired! Jeg vidste bare du ville sige det. Fordi jeg skulle lige til at sige din mor. Det var fandme grineren, hva'? Hey Christian. Ja. Vil du høre en din mor joke? Din mor. Din mor, hun er lige så billig som Nettos tilbudsavis. vil du vide noget? Jeg forstår ikke, det er sjovt. Okay, Christian, din mor hun er ligesom Netto. Billig og tager kun 5 minutter. Det tager kun 5 minutter at handle derinde, og så er alt billigt i Netto. Fik du den? Fordi hun er en luder, eller hvad? Yep. Hvad? Det giver da ingen mening, den der. Okay, giver den her mening til dig? Nej. Ved du hvorfor folk handler i Fakta? Nej. Fordi der er masser af fakta. Fuck, det var ringe. Hold nu kæft, mand. Nu var det fucking god. Jeg var fucking ringe. Kan man nu gøre det med Clay? Okay, Christian, vil du høre noget? Nej. Din mor er ligesom et spil pool. Når man først har flækket hende, ligger hun spredt ud over hele bordet. Forstår du den? Nej. Du ved, når man først har, flækket hende, og du ved, hvad jeg mener med flækket, ikke? Ja. Så ligger hun spredt over hele bordet, og du ved, hvad jeg også mener med det. Nej. Nå, for helvede, Christian. Okay, Christian, din mor hun er så fed, så når hun sidder på en iPhone, så bliver det til en iPad. Kan du forstå den? Ja. Okay. Oliver, din mor er så fucking grim, at hun tager en selfie af sig selv og hænger op nede i kælderen, som kan skræmme rotterne væk. Christian. Nu skal vi ikke glemme den. Jeg har en fucking god en. Christian, din mor, hun er så fucking... Din mor minder mig om Disneyland. Man kan ikke nå at se det hele på en dag. Tak. Shots fired, mand. Mener du ikke, at hun er sej, altså? Christian, din mor, hun er så fed. Hun skal bruge et landkort for at finde sit røvhul. Den var ikke særlig god. Det var den. Den var fucking skills. Fuck, man dør bare, hvis man falder hernede. Det kan jeg lige bande på mig, mand. Hvis du mener med skills, altså elendig, så ja. Elendig? Hvem er elendig? Max? Ja. Og hvorfor er han ikke elendig? husk at gå ind og dislike alle minipixels videoer. Ja, husk at gå ind og dislike alle minipixels videoer, hvis I kender den. Og unsub ham, hvis I subber til ham, som jeg håber, I ikke gør. Nej. Og i mundskyld, der kan være video ud for mig. Og grunden til at jeg slet med videoer. Jeg røvkedede mig.
Jeg røvkedet mig. Grunden til, at jeg slettede min YouTube-kanal og ikke gad at lave videoer mere. Jeg røvkedet mig. Nå jo, må jeg så høre din grund? Ja. Jeg havde en anden YouTube-kanal, der også hed Loads. Hvor jeg havde sådan 40 subs. Hold nu kæft. Jeg havde 40. 30. Jeg havde 40. Du havde 31. Jo, for du havde lige overhældt Jonas. Det. Ja, jeg havde lige overhældt Jonas, den fucking twat. Men så var der bare alle mulige kids, der ville have, at jeg skulle lave en intro til dem. Og det gad jeg ikke. Så nu har jeg skjult min YouTube-kanal. Og det er fandme ikke i orden, at de bare spørger om, så når bare fordi han er god til det og sådan noget. Du må Fucking fandme gå ind på en sanden YouTube-kanal, han har. Han har faktisk 3 YouTube-kanaler. Jeg har faktisk en billion. En billion. Jeg var mit navn. Det var fordi jeg synes det stank, hvis I ved Smælpejl. Du kan godt smell det med 2 L'er. Hold nu kæft. Cause you fucking dune, boy. Jeg havde bare lyst til at hedde det der. Og jeg fik faktisk inspiration for en eller anden lortespil, min fætter han sad og spillede. Du har det der pege der, du har bare fået lidt penge. Nej, det er ikke engang derfra. Hold nu kæft, Christian. Det er fordi jeg sad og spillede en lort iPad-spil. Ej, var det sammen med de der fædre der også var på camping? Og så giver den bare sådan en totalt random navn, ikke? Og så fandt den bare på det her navn, og så lød det bare konge. Ja, det kan jeg godt. Smælpege. Fuck, det lyder bare Ej, det er konge. Til lidt. Det stinker. Du har ikke glemt et L i smæl. Nej, for det var med et L i stavet. Jamen det skulle da fordi de fucking ordblinde, den der app der. Hvor findes det ordblinde folk? Eller staveblinde, eller hvad man kalder dem. Det hedder ordblind. Ja, men måske er jeg også ordblind. Forresten alle sammen. Nigger kid. Jeg vil gerne lige sige noget. Der kommer helt inden for hjertet. Jeg får mig 3. Christian, jeg vil gerne sige noget, der kommer helt ind fra hjertet. Da du klippede dig skaldet, lignede du en cancerpatient. Forresten, jeg er ikke skaldet mere. Nej, men det var du engang. Og jeg så godt ud. Du var fucking Igor V2. Jeg så godt ud, ja, du fik bare alle damerne. Det gjorde jeg sgu da. Det fik ingen skide, det. Jeg fik så mange kærester. Elsa. Ja, som hvem? Marie. Nej, du gjorde ikke. Nå jo, der var I 2 kærester. Ja. Så, Christian, you fucking liars. Flæskesteg. Og lige. Det minder mig om, at jeg faktisk fik flæskesteg i dag. Ej, gjorde du? Yep. Til min birthday, så fik vi flæskesteg anden. Vi holdt fucking juleaften snart. Jeg ved ikke hvorfor vi gjorde det, men det gjorde vi bare. Fuck, der er en flue, der sidder. Fucking. Hvad? Hvem fanden var det, der havde valgt maden? Min store søster. Og du måtte ikke engang vælge, når der var halvt din fødselsdag. Ja, det var halvt min og halvt hendes, på grund af, vi har fødselsdag tæt på hinanden. Det er fordi Oliver men de har ikke råd til at holde 2 fødselsdage. Hold nu kæft, Christian. Hold nu fucking kæft, din kant. Jeg troede, det var en hemmelighed mellem os. Jeg kan ikke finde han til vores hus. Fuck, du er idiot. Så sæt dig home der. Jeg aner faktisk ikke helt. Det er jo fucking dark, dude. Og det er tape her. Toilet paper, staber, waber. Hvad fanden er nu, hedder? IT-sit. Der var du. Fuck, jeg er snottet, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er fucking snotunge. Hvad så snotunge? Det er dig, der er snottet. Hvor lang tid har vi recordet? Du skal jeg tjekke lige, hvor lang tid vi har recordet. Jeg tror, Jeg har lige tjekket, hvor lang tid vi har recordet, og vi har recordet 10 minutter. Dia. Du ved godt, jeg sidder og recorder lige nu. Skal man have frem noget Stimorol? Stimorol? Hvad fuck? Stimorol, er det ikke sådan noget tyggegummi? Jo. Og de har lavet den fedeste reklame.
Det med roll, der er to open your mouth. Er det ikke sådan den der? This woman is obviously pregnant, and you just took her seat. Get up, you filthy asshole. Så fucking lort. Og man kan faktisk vote ind på den her server, det vidste jeg ikke. Okay. Men på nogle gange, der får man sådan en gratis key. Man håber på, at du skal gøre noget. For du er på... Men du må ikke sætte den, for jeg bliver bare lavet om til tripwire. Christian, hvad har Søren? Søren? Hvad har Søren? Han er luder. Han har vodka-fjes. Har du aldrig hørt den sang? Jo. Søren, han har vodka-fjes. Den er fucking lort. 5 drenge eller sådan noget. En bil og en mulig skrald. Her er en husk med, det er så langt siden jeg hørte. Jeg har skaffet noget mere brun og mel. Har du skaffet noget mere? Du blev faktisk til Giga 3. Oh my fucking god, Chris. Ej, det gjorde det faktisk ikke engang. Det blev faktisk ikke engang til Giga 3. Du var ikke engang tæt på at blive til Giga 3. Blev det Giga? Nej. Jeg tror ikke, det var inde på sådan en server. Prøv selv at se. Jeg har lige prøvet at bone meal 2 af dem. De er bare vokset sammen. Så, nu flækker vi det. Det var smart, der gjorde det. Hvad laver du? Jeg når fucking slå dig, din kont. Jeg har altså 13 her, hvis det skulle være. Jeg har 8. Nå. Men jeg tror, jeg vil stoppe record her, så kan mig og Christian lige work lidt off-cam. Jeg er klar til næste episode, så vi ses i næste episode. Outside in the all black crowd, 10 rolled up when I'm out. Say they all wanna live.